Vi danskere skal spise mere fisk, og det er særligt sjovt, når vi også selv har været ude med snøren, som til den store familiefiskedag i Hedensted på den Tæksø på Mørtelvej. Flere havde taget madkurven med og fik en herlig dag, hvor ørrederne sprællede, og man kunne endda selv rense fisken efter fangsten. Og for det er godt, vi har været heroppe før, men det er normalt forskellige, det arrangerer det. Så kan det være i Røde Krog, morgen kører vi op til, så er vi i Nordvarmland i Sverige. Det har vi hus. Fisker I så deroppe? Ja, I klarer det. Det er lidt mere vildt, jo. En familie fra Sønderborg havde taget turen til Hedensted for at prøve lykken med familien fra Brædstrup, inden de skulle på tur til Elben i Sverige. Helt så vildt som i det svenske Elbe foregik det ikke ved søen i Hedensted, hvor der også er mulighed for at overnatte i en af søens hyggelige lejligheder. Hvad lokker jeg til Hedensted? Det var, at vi skulle have en god fisketur, hvor der var en chance for at fange nogle fisk. Og der er ikke noget i Vejle Fjord? Sikkert, men det er lidt mere tilgængeligt det her. Så skal man heller ikke ud og købe fiskekort. Er det første gang I Hedensted? Har vi prøvet før? Ja. Fangede vi noget der? Nej. Nej. Så jeg skulle lige kaste ud for Maria her, så fangede jeg en fisk, ja. Stor barn. Uden overdrivelse. Så stor. Ja, overdrivelse fremmer jo forståelsen.